Hej og velkommen til gennemgang af QuickSleeper 5. I dag der skal vi gennemgå QuickSleeperens fodpedal og de forskellige funktioner pedalen har. Med QuickSleeper 5 har man muligheden for at lægge intraosseøst anæstesi og samtidig også muligheden for at lægge infiltrationer. Hvis man vil lægge intraosseøst anæstesi, er det vigtigt at indikationsmåleren her står på IO for intraosseøst. Skal man lægge infiltrationer, starter man med at skifte tubuleholderen til den gennemsigtige for at kunne se tubulen. Herefter kan man skifte på knappen øverst til højre. Et tryk, skifter den til low. Det er for at få lav injektionshastighed. Tryk igen for at skifte til high for høj injektionshastighed. Og endnu et tryk for at skifte tilbage til intraosseøs. Knappen øverst til venstre hjælper til at aspirere. Et enkelt tryk, og der bliver aspireret. Den store orange knap i midten får kanylen til at rotere. Et enkelt tryk, og kanylen vil efterfølgende begynde at rotere. Den sidste knap her er for at kunne injicere bedøvelsesvæsken. Tryk på knappen, og enheden vil langsomt begynde at injicere bedøvelsesvæsken. Injektionslampen hernede vil hjælpe til at vise dig, hvor langt ned i tubulen du er, og langsomt pulsere. Til sidst har vi heromme metalbøjlen, som hjælper dig til nemt at kunne manøvrere rundt med fodpedalen med fødderne. Afslutningsvis kan jeg tilføje, at pedalen ikke har behov for hverken strømtilslutning eller batterier. Den sender signalet, så snart der bliver trykket på knapperne med friktionsenergi.